Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Gabor. Her vi fat i en super flot langskaftet støvle, lavet den her flotte konjakfarve. Den er lavet skind, og skinden chancerer rigtig flot. Super flot støvle. Den er lavet med almindelig hvide fra Gabor, og indvendigt her kan vi se, at der er en stor slis herned med elastik, så den lige kan give sig lidt efter benens bredde, eller hvis man har bukserne indeni. Nylås hele vejen ned. Indvendigt dejlig for med mikrofiber og en blød bund indvendig. Støvlen her har en god bred hæl, der er nem at gå på, og så har den gummisåler ned under forfoden. Og det er med god profil, så man står ordentligt fast, og så er den ret tyk, så den også er god at gå på. Har du brug for at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.